Hejsa. I dag skal vi snakke om enzymer, og det vi skal finde ud af, det er for det første, hvad enzymer er, og hvordan de virker, og til sidst, hvilke forhold, der påvirker enzymers aktivitet. Lad os starte med at finde ud af, hvad enzymer er. Enzymer er en slags proteiner, som der er katalysatorer på biologiske processer. Det lyder rimelig uforståeligt for mange. Det i praksis betyder, det er, at enzymer det er værktøjer, som der får ting til at ske, uden at der sker noget med værktøjerne selv. Det er forsøgt at symbolisere med den her girlande, som der jo kræver, at der er noget, der klipper, nemlig saksen. Der er et hav af enzymer, der klipper i stykker, og der er også et hav af enzymer, som der sætter noget sammen. Det er selvfølgelig forsøgt at vise med limstiften her. Altså, enzymer er en slags proteiner, som der får biologiske processer til at ske, uden at de selv bliver omdannet. Man kan genkende enzymer ved, at de meget ofte slutter på ase. Så hvis man møder et eller andet stof i sin biologibog eller et andet sted, som der slutter på ase, så kan man være ret sikker på, at det er et enzym. Hvordan virker de her enzymer så? Jamen de virker kort sagt ved, at de omdanner et substrat til et produkt. Eller der kan sådan set også være flere substrater og flere produkter. Det der sker, det er, at substratet det binder sig i enzymets aktive center, eller aktive site, eller aktive sted. Kært barn har mange navne. Jeg bruger aktivt center typisk. Det aktive center, det er specifikt, og det vil sige, at det kun kan genkende specifikke substrater. Det har simpelthen en udformning, som der gør, at det ikke er alle substrater, der passer ind. De substrater, der passer ind, de kan blive bundet der, og så kan de ved hjælp af enzymet blive omdannet til nogle nye produkter. I det her tilfælde, så er det et enzym, som der spalter, men det kunne sådan set lige så godt gå den anden vej. En meget, meget vigtig pointe, det er, at enzymer er specifikke, det vil sige, at de kun kan genkende nogle specifikke substrater, og derfor så virker de selvfølgelig ikke på alle mulige stoffer. Hvert substrat har så at sige sit eget enzym. Et godt eksempel på et spaltende enzym, det er sukrase. Og sukrase spalter sukrose, det er det vi kender som hvidt sukker. På den her figur, der kan vi se, at sukrosemolekylet kommer og binder sig til enzymets aktive center. Det er det vi ser her. Man kan lige se, hold kæft, det passer godt ind. Der bliver dannet et enzym-substrat-kompleks. Og hvis der er vand til stede, så kan sukrose altså blive spaltet til henholdsvis en glukose og en fruktose. Og man kan sige, sker der noget med enzymet i sig selv? Nej, det gør der sådan set ikke. Det vil sige, det samme sukrase-molekyle, det kan altså virke på rigtig mange sukroser. Der er også nogle enzymer, som sagt, som der sætter sammen. Og gode eksempler på det er DNA-polymerase, som der laver DNA, når DNA bliver kopieret. Det er den proces, der hedder DNA-replikation. Et andet godt eksempel på sådan et enzym, det er RNA-polymerase, som der laver RNA ud fra DNA-strengen ved den proces, der hedder transkription. Et noget mere ukendt, men ufatteligt almindeligt enzym, det er det, der hedder rubisco, som der også er kendt som ribulose 1,5-bifosfat carboxylase. Det indgår i fotosyntesen, og det er sådan set det enzym, som der fikserer CO2. Det er simpelthen verdens mest almindelige protein, siger man. Enzymer gør det, at de sænker en specifik reaktionsaktiveringsenergi. Og på den måde så forøger de også reaktionernes hastighed. Jo mindre energi der skal til, for en proces kan ske, jo hurtigere vil den også typisk ske. Når det så er sagt, så er der meget stor forskel på, hvor hurtigt enzymerne egentlig arbejder. Og et godt eksempel på et meget hurtigt enzym, det er katalase, som der spalter brintoverilte og laver vand og ilt. Et enkelt katalase-enzym, det kan spalte 400 millioner brintoverilte molekyler per sekund. Og det førnævnte rubisco, det er utrolig langsomt. Det binder kun 3 CO2-molekyler per sekund. Så der er altså ret stor forskel. Som nævnt, så
gør enzymer det, at de sænker aktiveringsenergien. Det kan man se på den her graf. Hvis der er enzym til stede, det er den gule eller orange kurve her, så kan man se det, at over tid, når der bliver dannet et enzym-substratkompleks, så er der en meget høj grad af energi, men der vil også være et energitab. Den energi, der skal til, for at vi får dannet et produkt, det er når vi er nået hertil, den er noget mindre, hvis der er enzym til stede, end hvis der ikke er enzym til stede. Og sagt på en mere kort og pædagogisk måde, så kan man sige, at enzymer de får processer til at ske, som der ellers ikke ville kunne ske, eller processerne vil i hvert fald ske utrolig langsomt. Og det går jo ikke. For eksempel katalase, vi var inde på før. Det er ret vigtigt, at det er til stede og virker, fordi brint over ilte er et giftigt stof, og derfor så skal det selvfølgelig spaltes til vand og ilt meget hurtigt. Der er nogle enzymer, som der er afhængige af det, der hedder kofaktorer. Og det betyder, at hvis der ikke er de her kofaktorer til stede, så virker enzymerne ikke, som de skal. Så kan de altså ikke binde substratet og lave produkter. Kofaktorerne deler man op i de uorganiske og i de organiske. De uorganiske kofaktorer, det er metalioner. Og det vil sige, hvis man mangler for eksempel zink, jern, mangan eller magnesium, så er der nogle forskellige enzymatiske reaktioner, som der ikke kan ske. De er indbygget i enzymet, kan man sige, og de sidder meget ofte i det aktive center. Blandt andet så kan planter have meget, meget svært ved at vokse, hvis de ikke har magnesium. Og det er altså fordi, at der er nogle enzymatiske reaktioner, der ikke kan ske, hvis der ikke er magnesium til stede. Organiske kofaktorer, dem deler man op i det, der hedder prostetiske grupper og koenzymer. Og forskellen er, at de prostetiske grupper, de indgår permanent i enzymet. Typisk sidder de i det aktive center, hvorimod koenzymer, det er nogen, som der bliver bundet på enzymet, lige når der skal til at ske en specifik proces. Typisk er det gør de her koenzymer det, at de tilfører noget energi til en eller anden proces, for at den kan ske. Hvad påvirker så enzymers aktivitet? Ja, det der først og fremmest påvirker enzymers aktivitet, det er jo, om der er enzymer til stede, kan man sige. Hvis der ingen enzymer er, så kan der ikke ske noget, og så kan de selvfølgelig ikke påvirke noget som helst. Det er ret vigtigt at adskille det her spørgsmål i, hvor meget produkt der egentlig bliver dannet, og hvor hurtigt produkterne bliver dannet. Hvor meget produkt der bliver dannet, det afhænger først og fremmest af, hvor meget substrat der er. For eksempel som den sukrase, vi kiggede på før. Hvis der ikke er noget sukrose til stede, så kan der ikke ske den her proces. Hvor meget produkt der bliver dannet, det afhænger også af, om der er enzym og kofaktorer til stede. Hvis der ikke er enzymer, og hvis der ikke er kofaktorer, måske kan der godt blive dannet produkter, men det går utrolig langsomt, og man når sjældent at få omsat den samme mængde substrat til produkt. Noget andet, der påvirker, hvor meget produkter bliver dannet, det er, om der er inhibitorer til stede. Inhibitorer, det er forskellige stoffer, som der hæmmer enzymers aktivitet, eller helt stopper enzymerne i at virke. Nogle gange bruger man det medicinsk. For eksempel er der et aktivt stof i penicillin, som der går ind og hæmmer bakteriers evne til at lave cellemembran. Der sker også i visse tilfælde det, at produkterne så at sige hæmmer hinanden. Det er det, man kalder produkthæmning. Det betyder, at hvis der er blevet dannet tilstrækkeligt mange produkter, så stopper en bestemt proces. Eller hvis der er blevet dannet nogle bestemte produkter, så stopper en enzymatisk proces. Det der sker, det er, at der er nogle produkter, der går ind og binder sig til enzymet, og får det til at holde op med at virke. Og det er jo en meget smart måde for vores celler, eller alle celler helt generelt, at ligesom ikke bruge unødig energi på at lave en masse produkter, hvis der ikke er et kæmpestort behov for at lave et hav af dem. Det er det, man kalder en negativ feedback-mekanisme. Hvor hurtigt produkterne de bliver dannet, det afhænger blandt andet af temperatur,
Det er sådan, at enzymer de har et temperaturoptimum, og det er forskelligt fra enzym til enzym. De fleste af de enzymer, vi har i kroppen, de fungerer bedst ved omkring 37 grader, og det er jo logisk, fordi det er den temperatur, vi har, og de enzymer, vi har, de er udviklet til at fungere godt ved den temperatur, vi har. Det er også sådan, at enzymer de har et pH-optimum. Der er en lille stavefejl her, der burde stå pH-optimum. Enzymer de fungerer bedst ved bestemte pH-værdier, og generelt i vores krop er det ved 7, men det er lidt afhængigt af, hvor man er i kroppen. Det kommer vi tilbage til. Hvor hurtigt produkterne bliver dannet, det afhænger også af, hvor meget enzym der er, og hvor meget substrat der er per volumen. Det er det, man kan kalde enzymkoncentration og substratkoncentration. Og det hænger sammen med, at forestil jer, at I skal bruge en saks på at klippe en guirlande i stykker, og der er en guirlande, og den ligger et eller andet tilfældigt sted inde i IKEA. Held og lykke med at finde det. Der er altså en meget, meget lav substratkoncentration. Hvis I derimod har hundredvis af sakse, og I har en guirlande, som der ligger i en lille bitte papkasse, så tror jeg nok, der er en vis chance for, at I kan finde en guirlande og klippe den i stykker. Så hvor hurtigt, at man får dannet nogle bestemte produkter, det afhænger altså af, hvor meget enzym der er, og hvor meget substrat der er per volumen. Hvor hurtigt de bliver dannet, det afhænger også af, om der er inhibitor til stede. Der er nogle inhibitorer, som der ikke som sådan stopper en proces, men simpelthen sænker den. Og det er klart, at hvis der er en masse inhibitorer til stede, så går det langsommere med at få dannet produkter. Et godt eksempel på det her med, at enzymer har forskellige pH-optimum, det er pepsin og amylase-enzymerne, som der findes i vores fordøjelsessystem. Pepsin er et enzym, som der spalter protein, og det findes i vores mavesæk. Og på den her figur, der kan man se, at den har et pH-optimum på et sted mellem 2 og 3, vil jeg sige. Og det hænger sammen med, at der i vores mavesæk er en masse saltsyre, som der gør, at der er et utroligt surt miljø dernede. Og pepsin fungerer ikke ret godt ved en pH-værdi på 7 for eksempel. Det er altså afhængigt af, at der er en meget, meget lav pH-værdi. Læg mærke til, at de her kurver her, de ligesom flader fuldstændig ud. Det vil sige, at hvis man kommer over pH 6 for eksempel for pepsins vedkommende, så denaturerer det. Så går det i stykker, og så virker det ikke mere. Amylase har det på en anden måde, og der findes 2 slags amylase, så det er noget frygteligt sludder, at der kun står amylase her. Der findes spytamylase, og så findes der bugspytamylase. Spytamylase, det har vi inde i munden, og hvis vi sådan mærker efter, så kan vi jo godt mærke, at der ikke er saltsyre inde i vores mund. Og pH'en, den er sådan omkring de 7. Og det er jo meget heldigt, fordi det er også der, at amylase virker bedst. Og man kan selvfølgelig sige, at den amylase, vi har i munden, er udviklet, sådan så den passer til vores pH-værdi, og omvendt. Vores pH-værdi er nok endt et sted, hvor vores enzymer fungerer rigtig godt. Tilsvarende så findes bugspytamylase i tyndtarmen, og der er altså heller ikke et specielt surt miljø. Der er også en ret neutral pH-værdi. Som sagt, hvis pH-værdien kommer for langt væk fra enzymernes pH-optimum, så denaturerer de. Det samme sker med temperatur. Hvis man bevæger sig meget langt væk fra enzymernes temperaturoptimum, så denaturerer de. Især hvis det bliver for varmt. Hvis det bliver for varmt, så bliver de slået i stykker. Hvis det bliver for koldt, så er der tendens til, at de bare bliver inaktive. Yes, det var ordene for i dag. Oven på den her lille pep-talk her, så håber jeg, at I er blevet lidt mere klar over, hvad enzymer er, hvordan de virker, og hvilke forhold, der påvirker enzymers aktivitet. I må have en rigtig god dag, og knæk og bræk derude.